gik bare opad. Dræbe. Jeg gik bare fremad. Nå, slå over klar. Mhm. Og jeg retter den over til venstre. Hva? Var det krosser? Steal the weed! Ha! Vent lige på mig, slå. We are stealing the weed! Slå, vent lige på mig! Because we like to seed. Åh, mand, det er også to mod dem. Woo! Det var total mening, det lille der! Wow! Hop og se det stream der! Det er sygt, mand! Det er sygt, mand! Seriøst, fordelen ved det her, ikke? Hvis de vælger biler, så kan vi så bare cruise op i bjergene. De kommer, de kommer her! De krosser! Nu kan vi op til højre! Jeg ramte ham lige. Jeg ramte ham fucking godt der. Vi er bare på vej. He's behind you, man! He's trying to kill you, bro! But I will save you! Han død. Fik ham headshot. Sygt, bro! Oh yeah! Let's get the weed! Hvad laver du? Oh! Skal sgu da herop, mand. He's behind you, man. Yeah, I feel that. Wow! Oh! Okay. Jeg skal øve mig lidt. Er død igen? Jeg skal lige øve mig lidt. Jamen, vi bliver nødt til at få det her weed nu. Jeg er død. Ej, jeg er død, jeg er død, jeg er død. Jeg skal dræbe mig. Headshot! Fuck, han skulle have mange skud, altså. Steal the weed. Nå, det er den der hippievogn. Ah. Nej, nej, den er herovre. Nå. Kom hop bagpå, hop bagpå. Kom her, mand. Kør det på! Ja, kør! Fuck. Woohoo! Don't worry, man. I'm the best at driving this shit. Uh-oh, hvad gør vi her? Hvad gør vi her? Hvad gør vi her? Åh, oh, nej. Det er godt. Fuck. Op, op ad vandet. Ja, vi kan ikke se noget. Han er lige der. Jeg drukner ham. Ligg dig, mand! Headshot! Kan vi tage crosseren op? Det kan vi ikke. Løb! Nej. Løb! Løb, Raptor! Du kan løbe hurtigt end det, du har weedet! Ja, kom så. Fuck! Oh, det var fjenden lige os! Oh, god! Ja, tag den! Vi tager den! Kom, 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 go, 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 go! I love this shit! Det kan ikke komme på! Kom på! Så! Woohoo! Kør du! Vi kører, jeg kører alt hvad jeg kan, jeg kører alt hvad jeg kan! Hey Nico, what's up bro? Fuck, det er det fedeste! Kom nu mand, jeg kommer bag os! Men jeg vil ikke dø! Det kommer vi ikke til! Kun lidt, hvis ikke du holder fast! Oh shit! I'm taking them shortcuts, you know! Oh, fuck man! Wow! Hvad laver du? Jeg vil lige være død, mand. Du skal ikke dø. Don't die on me, bro. Åh, min skulder. Åh, okay. Duk dig, duk dig. Så vi kan køre hurtigt. Så vi kan køre stærk. Kør. Jeg kører. Du kører ikke hurtigt nok. Jeg prøver. Kører du for helvede, mand? Jeg prøver. Er du idiot? Er du total spasser, så hopper man sgu da ikke af en krosser. Han kommer derovre! Raptor! Kør! Kør! Han er lige bag os! Du er en idiot, man trækker sgu da ikke F! Så hopper du fucking af! Jeg det var meningen, at jeg ville... Det var meningen, at det... Ej, nu kæft! Jeg tænkte på first person. Du kunne lige have smadret min... eller vores mission. De er indhentet så meget nu, på grund af, at du hopper af. Vi er her nu! Næsten. Hop af! Yes, man! Yes, man! Det er det fucking vigtigste i hele mit liv, det der. Det er fucking vinde, det der. Fuck, det var sjovt! $8,000! Holy fuck! Fuck, det var sjovt!
Er du idiot? Er du spasser? Skriv Matrix. Hold kæft, hvis der er nogen, jeg kan grine sammen med, og så er det fucking dig. Hold kæft, hvor er det sjovt.